Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. En god lejlighed til at lave noget andet, lige for at slappe lidt af, og også sætte en film, som har indhold, som er relevant for os. Jamen, jeg tænker, at vi skal få en hyggelig eftermiddag her i Birkerød og få set en god film forhåbentlig. Jeg har hørt lidt om, at det skulle være en god film, og den har vist vundet en Oscar, så se om det er noget, vi kan bruge i vores hverdag og måske relatere lidt til filmen. Så det bliver spændende at se, hvordan det bliver. Den handler om en musiker, som bliver pæst frem af sin musiklærer. En ting, som man har diskuteret meget i mange forskellige elitemiljøer, hvor meget man skal pushe, skubbe til udøveren. Jeg tror, det er meget kulturbaseret, om det kan så vække nogle tanker hos os, og nogle spørgsmål, som vi kan svare på med os selv. Det bliver spændende. Vi har lige været i biffen, set en film, der hedder Whiplash. Sådan først og fremmest, hvad synes I om den? Jeg synes, det var en fin film. Det var lidt anderledes, end man lige er vant til at tage ind og se, men man får nogle tanker i gang, og det er noget, vi kan bruge sådan lidt i vores egne hverdag, og noget, man også selv har været til dels igennem. Den greb faktisk i hvert fald mig fra starten af, og jeg synes det var spændende. Og også noget, man sådan der med at arbejde hårdt og sådan noget, så det er da klart noget, man kan bruge. Ja, hvis du uddyber det, altså det der med, hvad det er, I kan bruge. Altså, det her det handler om en trommeslager, der bliver presset, kan man sige, til at yde sit ypperste. Hvordan kan I relatere til det? Jo, det er klart, det var noget toppen, så er noget til at afkalde på nogle ting, som du så i filmen. Altså, du er selvfølgelig noget til at give det 100% både i træning og i kamp, og også gøre det ekstra arbejde, du egentlig vil for det, og det fik vi jo set her i med ham trommeslageren, som kunne nogle kontakter. Også bare det med, at man egentlig kan lidt mere, end man måske lige går og tror selv. Men det der med at blive presset nogle gange, det er måske meget godt. I bliver jo også presset. Måske ikke helt på samme måde, men I skal også svede og bløde en gang imellem for at nå til tops. Altså, kan man også godt sige noget omkring det der, at det måske faktisk er det værd, selvom at det nogle gange, kunne jeg forestille mig også for jer, var pænt hårdt? Jo, det er selvfølgelig hårdt en gang imellem. Der er ikke noget bedre, end når du så endelig får succes ud af det, så det er klart, at man vil helt sådan give det ekstra for at få det succes, som man også ser i filmen, så jo, det er der også en god ved det. Og det var en god film? Ja, det var det. Det var det hyggelige eftermiddag her, så ja, det synes jeg.